Velkommen til Båst, en lille landsby i det midtjyske, hvor historiens vingesus visker gennem træerne og bronzealderens skatte gemmer sig i jorden. I de sidste 30 år er der gjort en række bemærkelsesværdige fund af bronze i plantagerne nord for Nogle Snede. Disse fund afslører ikke bare en rigdom, men også en kontakt med det europæiske kontinent, der går tilbage til den ældre bronzealder. Forestil dig Båst, en idyllisk landsby nordøst for Nørre Snede. En landsby, hvor områdets gravhøje rejser sig majestætisk i landskabet, som tavse vidner om fortiden. Blandt de mest markante er de 8 gravhøje i Båst Krat, kendt som Båst Krat Højne. I en mose fandt man 5 prægtige bronzeøkser, 2 armringe og en fingerring af guld, der stammer fra overgangen mellem bundestenalderen og bronzealderen. Disse fund er ikke blot artefakter, men portaler til en tid, hvor Båst var en central del af en vidtrækkende europæisk kulturudveksling. Den første betydning af navnet kunne være det tyske ord Borste, som betyder svinebørste eller stive hår, hvilket passer til landskabets vilde og uplejede karakter. Alternativt kunne navnet stamme fra Borst, navnet på en blomst i kurvblomstfamilien med gule blomster, almindelig på marker og langs veje. Begge muligheder er interessante, men når vi ser på naturen omkring Båst, er det første sandsynligvis det mest præcise i et område, tidligere overvejende har været hede. Efter reformationen i 1536 kom Båstgårdene under kronen, nærmere bestemt Skanderborg Len. I 1576 ved vi, at en del af Båstskov ligeledes hørte under kronen, mens en anden del var selvejerskov og betegnedes i samtiden som Borst Bundeshof. En gennemgang af modelbogen viser, at landsbyen dengang bestod af 4 ejerforhold. Det første ejerforhold var gården Godthåb, hvor Christen Christensen residerede på sin eneste gård. Ejerforhold nummer 2 bestod af 4 fæstegårde, ejet af Claus Lime, formodentlig identisk med den samtidige toldskriver Claus Lime i Helsingør. Netop disse 4 gårde blev i midten af 1700-tallet overtaget af Jens Schønning på Aritskov gård. Jens Schønning var søn af Peder Simonsen Schønning, som i 1733 overtog Nørre Snede Kro. Ejerforhold nummer 3 var ejet af Friedrich Ulfeld, mens det sidste ejerforhold, Toftegård, var ejet af Raben Brahe. Allerede i slutningen af 1600-tallet bestod landsbyen således af 6 gårde, der som tidligere nævnt var krongods. Men da Christian den 4. havde brug for penge, blandt andet til sin krigsførelse, måtte han låne penge. Som pant for sine lån, blandt andet hos Båst Bøje, det senere Båst Ejerlav, der er en landsby fyldt med historie og udvikling. I midten af 1800-tallet bestod landsbyen af 10 husstande foruden gården Godthåb, hvoraf de 6 var fæstegårde. Blandt disse fæstegårde var Nedergård, en tvillinggård, hvor brødrene Jens og Niels Madsen var fæstere. De resterende 3 husstande var husmænd, men kun en af dem kunne ernære sin familie af husmandsstedet. De andre 2 måtte tage dagleje, hvilket betød, at de arbejdede for andre for at tjene til dagen og vejen. Jorden i Båst var opdelt på en meget specifik måde. Ved indgangen til 1800-tallet var det samlede skattegrundlag fastsat til 18 tønder, 6 skæpper, 3 fjerdingkar, 1 album. Denne jord var fordelt mellem gårdene, så de var næsten identiske i størrelse. Historiske optegnelser viser, at der oprindeligt kun har været 5 gårde. Nedergård, Overgård, Bankgård og Nørregård, Søndergård og Toftegård. Hver med deres respektive hardcorns værdi. For eksempel havde Nedergård et hardcorn på 5 tønder, 1 skæppe, 2 fjerdingkar, 1 album, hvilket indikerer jordens kvalitet og produktivitet. Båst, som mange andre landsbyer i samtiden, var ejet af forskellige pengestærke personer,
mens mange landsbyer var underlagt en af landets herregårde, var Boest ejet af lokale rige mænd som Jens Jøning, der ejede de fleste af Boestgårdene, samt Aritsgård og Ansøgård. Den eneste af festegårdene, som ikke var ejet af Jens Jøning, var Toftegård, som var ejet af rådmand Kruse i Horsens. Dette ejerskabsmønster skabte en unik dynamik i landsbyen, hvor de lokale eliter spillede en central rolle i det daglige liv og landbrug. I slutningen af 1780'erne var landbruget i Boest underlagt landsbyfællesskabet. Dette betød, at bønderne var festebønder, og al jord var fordelt mellem gårdene efter bonittet. Denne fordeling indebar, at landsbyjorden blev opdelt i vange, åse og akre. Vangene var de største enheder, og hver vang blev derefter opdelt i åse, som igen blev opdelt i akre. Boniteten af jorden eller jordens kvalitet var afgørende for denne inddeling. Hver gård skulle have en del af de forskellige jordbundstyper, hvilket sikrede en retfærdig fordeling af de bedste og mest frugtbare jordstykker. Trevangsdriften var den dominerende dyrkningsmetode i datiden. Denne metode betød, at to vange lå brak, mens den tredje blev dyrket. At grene i de enkelte åse var lange og smalle, pløjet sammen på midten og adskilt af en agerrende. Bredden af grene varieret, nogle blot 5-6 alen, mens andre kunne være op til 30-40 alen brede. Alt arbejdet i landsbymarken blev udført i fællesskab og efter beslutninger truffet på byens ting, hvilket betød, at den enkelte festebonde ikke havde mulighed for at ændre på dyrkningsmetoder eller andre landbrugspraksisser. De måtte følge fællesskabets beslutninger nøje, hvilket skabte en stærk kollektiv ånd, men også en begrænsning i innovationsmuligheder. Selvom vi ikke præcist kan fastslå inddelingen af jorden i Boest dengang, er det tydeligt, at den dyrkede jord var langt fra identisk med dagens opdyrkede marker. Den jord, der dengang var under plov, svarer sandsynligvis til den jord, der i dag hører under de 7 gårde, som stadig ligger placeret omkring landsbyens toft. Resten af landsbyjorden lå hen som overdrev, områder, der blandt andet blev brugt til græsning for byens køer og får. Disse overdrev var essentielle for landsbyens økonomi og selvforsyning, da de gav plads til husdyrene, som spillede en central rolle i dagligdagen. Efter stavnsbåndets ophævelse blev festerne i Boest selvejere. Ved indgangen til 1800-tallet var alle festebønder blevet selvejere, hvilket markerede en vigtig ændring i landsbyens struktur og økonomi. Dette førte til nye bosættelser på overdrevet, men de gamle gårde forblev på deres oprindelige plads omkring toften. I løbet af 1900-tallet skete der en stadig tilvækst i befolkningstallet, både gennem et stigende fødselsoverskud og indvandring fra andre egne af landet. Ved indgangen til det 20. århundrede kunne landsbyen mønstre omkring 25 større og mindre landbrug. En ny landevej fra Silkeborg til Nørre Snede blev anlagt, hvilket skabte grundlag for en ny bebyggelse, der dannede udgangspunkt for handel og håndværk. Dette førte til en økonomisk opblomstring i området, hvor nye erhverv skød op langs den nye hovedfærdselsåre. Boest havde også et råstof, som var eftertragtet helt tilbage fra midten af 1800-tallet, nemlig tørvejorden. Den industrielle udnyttelse af tørvejorden begyndte i 1845, hvor de første kontrakter på tørveskifter blev oprettet. Udnyttelsen af dette råstof fik stigende betydning, især under de to verdenskrige. I slutningen af 1900-tallet oplevede Boest en egentlig industriel tørveproduktion, hvilket kan betegnes som landsbyens glansperiode. Denne produktion bidrog væsentligt til landsbyens økonomi og skabte arbejdspladser for mange af dens indbyggere. Tørvejorden var et essentielt brændstof, især under krigsårene, hvor andre energikilder var knappe. Produktionen foregik med stor intensitet og præcision, hvor tørvegravene blev nøje udnyttet og jorden behandlet med respekt for at opnå den bedst mulige kvalitet. Boest er en landsby, der har udviklet sig fra et simpelt landbrugssamfund
til en blomstrende by med industrielle ambitioner, fra fæstebønder til selvejere, fra simple landbrugsmetoder til industriel tørveproduktion, har Bås tilpasset sig tidens skiftende krav og muligheder. Det er en historie om tilpasning, innovation og udnyttelse af lokale ressourcer, som har formet landsbyen og dens indbyggere gennem generationer. Gårdkone Sigrid Pedersen var i færd med at sortere årets høst, da hendes øjne fangede en grønlig skinnende genstand, der dukkede op midt i kartoffeloptagerens jord. Det var en grøn klump, ikke større end en håndfuld, dækket af iret bronze. Med sin forsigtige hånd rensede Sigrid langsomt iret væk, og til hendes store overraskelse og glæde dukkede en smuk, intakt bronzeøkse frem. Øksen var tung og føltes betydningsfuld, som om den bar på mange års historie og brug. Året efter, da Sigrid og hendes familie igen arbejdede på marken, gentog historien sig på forunderlig vis. Denne gang stødte de ikke blot på en, men hele to oldsager, endnu en bronzeøkse og en elegant lansespids. Begge genstande var, ligesom den første økse, dækket af et tykt lag ir. Familiens begejstring var stor, og de rensede forsigtigt oldsagerne, som i mange år prydede gårdejerens skrivebord, som en daglig påmindelse om markens skjulte skatte. I 1992 blev disse genstande endelig overdraget til Horsens Museum, hvor de blev erklæret for danne fæ, uerstattelige nationalklenodier. Vi springer til 1995, hvor Sigrid Pedersen igen blev genstand for historiens luner. Under en fredelig tur langs markens hjulspor fik hun øje på noget, der stak ud af jorden. Hun bøjede sig ned, og til sin store forbavselse så hun endnu en randlisteøkse ligge halvt begravet i hjulsporet. Denne økse var dog brækket, enten som følge af hård brug eller en fejl i støbningen. Udover økserne blev der i det samme område fundet tre smukke spiralringe af guld, der med deres indviklede mønstre og skinnende overflade blev dateret til den tidlige bronzealder. Det var som om marken selv ønskede at fortælle sin historie gennem disse gamle genstande. Men historien stopper ikke her. Vi bevæger os frem til 2015, hvor området ved Båst igen blev genstand for spændende opdagelser. Esben Arilskov, der planlagde at etablere en ny plantage, bad sin svoger og dennes bror, Bent og Bjarne Rasmussen, om at afsøge området med deres metaldetektorer. I den friske morgenluft begyndte de deres søgen, og til deres store overraskelse fandt de to store randlisteøkser. Disse økser, tungt belagt med tidens tand, glimtede under jordens overflade og indkaldte straks arkæologer fra Museum Midtjylland. Arkæologerne gik systematisk til værks og påbegyndte en udgravning, der hurtigt afslørede yderligere tre økser fra samme depotfund. Men det var ikke alt. Et andet depot i nærheden indeholdt to guldarmringe, en guldspiral, et flintsejl og en flintdolk. Hver genstand bar på sin egen historie og betydning, og hele fundet tilføjede endnu flere lag til fortællingen om Båsts rige fortid. Efter udgravningens afslutning blev området igen afsøgt med metaldetektor. Bent og Bjarne fortsatte deres omhyggelige søgen og fandt endnu to randlisteøkser, begge tilsyneladende forsætligt ødelagt. Hvad kunne formålet have været med at ødelægge disse økser? Var det et ritual eller en form for symbolsk handling? Spørgsmålene hober sig op, og svarene forbliver skjult under fortidens slør. Samtidig blev fundstedet for de 1992 fundne økser også afsøgt endnu en gang, hvilket resulterede i yderligere tre randlisteøkser og en lansespids. Disse fund peger mod, at hele området engang var et rigt depot af bronzealderens skatte, muligvis fra en enkelt stor begivenhed eller et samlet offer. Med i alt seks økser og to lansespidser fra det samme område, tegner der sig et billede af et sted med stor rituelt eller økonomisk betydning. Randlisteøkser er ekstremt sjældne i Nordeuropa, og før fundene ved Båst kendte man kun til 7 eksemplarer af denne type. Disse økser med deres unikke design og håndværk
fortæller om en tid, hvor bronze var ikke blot et materiale, men en livsnerve i samfundets strukturer og ritualer. Ved udgravningen blev der også fundet 5 parallelle stolperækker, der strakte sig over 340 meter. Disse stolperækker, præcist anbragt og målrettet opstillet, taler deres eget sprog. Arkeologernes teori er, at stolperækkerne og bronzefundene hænger sammen, og at de kan være en del af et større rituel anlæg. Måske var det et sted, hvor folk samledes for at udføre ceremonier, ofre til guderne, eller markerer særlige begivenheder i deres samfund. Bronzer og andre skatte fra den tidlige bronzealder findes ofte i depoter, enten i vådbundsdeponeringer i moser og søer, eller i tørbundsdeponeringer på marker. Der skelnes mellem rituelle deponeringer, der tjener et religiøst formål, og nøddeponeringer, der er beregnet til opbevaring af værdigenstande i krigstider eller andre trængte situationer. Rituelle ofringer i moser har været en fast tradition gennem det meste af oldtiden, og hver offerhandling afspejler en dyb forbindelse til både det spirituelle og det jordiske. De seneste fund af 5 store bronzeøkser og stolpehulsrækkerne understøtter teorien om en rituel offerplads ved Boest. Disse store ceremonielle anlæg, som rækker af kogegruber, og den imponerende stenrække ved Myrhøje, samt de monumentale Sarup-anlæg fra den tidlige del af bundestenalderen, giver os et glimt ind i fortidens komplekse ritualer og ceremonier. Man kan næsten forestille sig de gamle ritualer, hvor folk samlede sig omkring de store stolper og ofrede deres dyrebareste ejendele til guderne i håbet om en god høst, beskyttelse eller helbredelse. Når vi i dag ser ud over markerne, er det fascinerende at tænke på, at lige under vores fødder kan der stadig gemme sig skjulte skatte og fortællinger fra fortiden. Hver eneste af disse fund, hver økse og hver spiralring, hver lansespids og hvert flintredskab, tilføjer endnu en side til historien om de mennesker, der engang beboede dette land. Historien er bogstaveligt talt begravet under vores fødder, og hver gang vi opdager en ny genstand, får vi endnu et glimt af den rige og komplekse fortid, der har formet vores nutid. Tænk dig, gamle bronzealderkulturer strakte sig ud og sendte en lind strøm af færdigstøbte bronzegenstande op mod Norden. Disse genstande, herunder de imponerende bronzer fra Boest, er vidnesbyr om en storslået bronzestrøm, der flød gennem Skandinavien. Forestil dig Boest og Nunner Snede, strategisk placeret som porte til det europæiske kontinent. Her kom bronzegenstande med vandrende håndværkere og handlende, der navigerede langs de gamle handelsruter på den jyske højderyg. Disse ruter, som er ældgamle veje, hvor mange rejser blev foretaget, bar på hemmeligheder om udveksling og møder mellem kulturer. Bronzerne fra Boest bærer tydelige træk fra den mellemeuropæiske tradition og kom sandsynligvis til området i færdig form. Men vidste du, at støbning af bronze også var kendt i det danske område på denne tid? Forestil dig håndværkerne, der kom rejsende langvejs fra, deres vogne lastet med skinnende bronzegenstande. De rejste gennem landskaber, krydsede floder og besteg bakker, altid på vej mod nye markeder og nye muligheder for handel. Deres vej gik gennem frodige dale og langs snoede stier, hvor de mødte lokale folk, der kiggede med stor beundring på de fine varer. Håndværkerne iført slidte, men praktiske klæder, med hænder mærket af mange timers arbejde, var de sande brobyggere mellem kulturerne. Bronze var mere end bare en handelsvare. I bronzealderen var den en eftertragtet skat, og det kan vi se ved de store romerske bronzefade, der blev fundet på gravpladsen ved Hedegård. Forestil dig disse gribende scener, hvor folk blev lagt til hvile med store bronzefade ved deres side, som symboler på magt og status. Bopladsen og gravpladsen ved Hedegård
er dateret til omkring år 0, og den spiller en vigtig rolle i forståelsen af romertidens sociale strukturer i Midtjylland. Hver gravhøj gemmer på hemmeligheder om fortidens mennesker, deres liv og deres død. Under jorden ligger skeletter, omgivet af deres mest skattede ejendele, klar til at følge dem på rejsen til det næste liv. Bronzealderen var en tid, hvor magt og rigdom blev målt i metalliske skatte, og gravpladsen ved Hedegård er et vidnesbyrd om dette. Men det stopper ikke her. En række nyere fund har givet nyt liv til Museum Midtjyllands forskning i ældre bronzealder. Museets arkeologer arbejder utrætteligt for at afsløre, hvordan den midtjyske bronzealder både var lokalt forankret og samtidig en del af globale netværk. Denne viden er blevet udviklet gennem talrige udgravninger, der har nuanceret vores billede af bronzealderen i Midtjylland. Forestil dig det østlige museum, hvor hjerteblodet af den jyske bronzealder banker kraftigt, repræsenteret ved de mange gravhøje langs Hærvejen. Gravhøjene står som majestætiske monumenter, der visker historier fra fortiden. I den vestlige del, som tidligere var sparsomt repræsenteret, har de senere års udgravninger afsløret en lang række bopladser. Nu ved vi, at mange huse med forsænkede gulve, som tidligere blev dateret til senolitikum, faktisk hører til ældre bronzealder. Tænk på de mange bopladser, der nu dukker op fra jordens dyb. Små landsbyer med huse bygget af træ og ler, hvor folk levede deres daglige liv. Husene havde forsænkede gulve, som gav varme og beskyttelse mod vind og vejr. Forestil dig en dag i bronzealderens Midtjylland. Børnene legede på marken, kvinderne arbejdede med at forberede mad, og mændene smedede redskaber og våben af bronze. Livet var simpelt, men fyldt med hårdt arbejde og dygtighed. I 2015 kom et enestående depotfund fra ældre bronzealder ved Bås til syne. Kæmpestore randlisteøkser, guldsmykker og flintredskaber lå spredt langs en processionsvej som spor fra en glemt ceremoni. Forestil dig synet af disse imponerende økser, der symboliserede magt og håndværkernes dygtighed. Guldsmykker, der skinnede som solens stråler, og flintredskaber, der vidnede om dagligdagens liv og arbejde. Disse fund danner grundlaget for et projekt, der søger at belyse, hvordan den midtjyske bronzealder både var lokalt forankret og en del af globale netværk. Ved at studere fund som dem fra Bost, afslører vi forbindelserne til bronzen og de nye idéer og genstande, som kom med den. For eksempel sværdfænomenet, hvor fremmede og eksotiske idéer mødte lokale traditioner og mennesker blev knudepunkter i disse udvekslinger. Forestil dig de globale netværk, der blev skabt gennem bronzealderens udvekslinger. Skibe lastet med bronzegenstande, der sejlede over havene, rejste gennem farlige farvande, navigerede mellem skær og klipper for at nå frem til nye kyster. Handelsmænd, der rejste lange afstande, krydsede bjerge og ørkener, for at bringe deres varer til fremmede markeder. Hver eneste genstand, der blev udvekslet, var en del af en større historie om kulturel udveksling og samhandel. Så tag med os på en rejse gennem tiden, hvor vi udforsker de dybe forbindelser mellem fortidens Danmark og resten af verden. Hver eneste bronzegenstand, hvert eneste fund, er et kapitel i historien om, hvordan vores forfædre levede, handlede og forbandt sig med omverdenen. Forestil dig de mange historier, der ligger gemt i jorden, bare venter på at blive opdaget og fortalt. Dette er historien om Midtjyllands bronzealder. En tid, hvor lokale traditioner og globale netværk smeltede sammen i en fascinerende mosaik af kultur og handel. Forestil dig de arkeologiske udgravninger,
hvor forsigtige hænder graver i jorden, afdækker lag efter lag af fortidens hemmeligheder. Hver gang en genstand dukker op, bringer den nye spørgsmål og nye svar. Hvem ejede denne økse? Hvad brugte de denne smykke til? Hver fund er en brik i et stort puslespil, der langsomt afslører billedet af vores forfædres liv. Forestil dig en dag på museet, hvor forskere og studerende samles for at studere de nyeste fund. Bordene er dækket med genstande. Bronzegenstande, flintredskaber, keramikskår. Der er der en stemning af forventning og opdagelse i luften, mens forskerne analyserer, diskuterer og dokumenterer deres fund. Hver opdagelse bringer dem et skridt nærmere til at forstå fortidens mysterier. Forestil dig de gamle handelsruter, der strakte sig over hele Europa, forbandt fjerne kulturer og skabte netværk af udveksling og samhandel. Handelskaravaner, der rejste gennem ørkener og bjerge, skibe, der sejlede over havene, alt sammen for at bringe varer fra en del af verden til en anden. Disse netværk var livsnerven i bronzealderens samfund, og de spillede en afgørende rolle i udviklingen af kulturer og civilisationer. Forestil dig de lokale traditioner, der blev beriget af de fremmede idéer og genstande, der kom med bronzen. Hver ny genstand, hver ny idé, blev tilpasset og integreret i de lokale traditioner, skabte nye former for kunst, nye måder at leve og arbejde på. Dette møde mellem det lokale og det globale var en dynamisk proces, der konstant formede og omformede samfundene. Boest historie er ikke kun en fortælling om landbrug og ejerskaber, men også om industrielle ambitioner. Fra midten af 1800-tallet og frem til slutningen af 1900-tallet oplevede landsbyen en industriel tørveproduktion, der bidrog væsentligt til lokaløkonomien og skabte arbejdspladser. Denne produktion var især vigtig under de to verdenskrige, hvor tørv fungerede som essentielt brændstof. Arkæologiske fund fra området, herunder fem store bronzeøkser og stolpehulsrækker, understøtter teorien om en rituel offerplads ved Boest. Disse fund, kombineret med nyere opdagelser, viser, at Boest har været et sted med stor rituelt eller økonomisk betydning gennem tiden. Hver genstand og hver udgravning tilføjer endnu en side til historien om de mennesker, der engang beboede dette land. Boest er i dag et levende vidnesbyrd om menneskelig innovation og tilpasning, hvor fortidens skatte og nutidens fremskridt mødes. Landsbyen har formået at bevare sin historiske arv, samtidig med, at den har tilpasset sig tidens skiftende krav og muligheder. Boest er et sted, hvor historiens vingesus fortsat kan mærkes, og hvor fortidens fortællinger stadig har relevans i nutiden.